Vi er i Seden, lidt uden for Odense. Arkæologerne har i en årrække gravet i det område, der kaldes Seden Syd. Ja, der kommer helt tydeligt der. Det kan godt være, at vi skal tage det. Der bliver gravet som aldrig før i Danmark og uddannet flere arkæologer end nogensinde. Omkring 700 arkæologiske udgravninger bliver det til om året. Udgravningen i Seden er en af dem. Den er ned til 1 meter under overfladeniveau. Der var de der store sten. Og udgravning her er måske netop blandt dem, der kan få betydning for historien. Under udgravningen støder arkæologerne nemlig på en række bemærkelsesværdige fund. Vi regner med, at det er en brønd. Det kan vi sådan se lidt på formen af nedgravning her og på dybden. Og sådan. Også det her med, at der kommer vand i bunden. Altså vi er nede, hvor undergrundsvand det begynder at trænge op. Så tegner vi det så på sådan en profiltegning her, og det bliver tegnet i 1-20. Så vi har sådan noget af en målestoksforhold. Så tegner vi så alle de her forskellige lag ind. Gennem flere hundrede år har man boet på det her sted, og vi kan se på de mange områder, vi har gravet ud, at det har været bønder. Men der var ingenting, der indtil da tydede på, at lige netop det område her skulle være noget specielt. Men det var brøndene altså ret hurtigt med til at vise for os, at den her boplads, det var ikke bare... De var også bønder, de var også fiskere, men de var altså også noget mere end det. Hvis man ser på resultaterne af de for eksempel sidste 20 eller 30 år, så har der jo virkelig sket revolutionerende udgravninger og undersøgelser, som man ville have forsvoret, man kunne foretage i dette land bare i 40'erne eller 60'erne og 60'erne. Så der sker hele tiden en udvikling. Vi er historiske mennesker. Altså, uanset at vi måske lige nu kan føle, at alting begynder at kulminere og afsluttes med os selv, så er vi bare et lille bitte led i en kæmpe lang historisk fødekæde. I dag, hvor vi bekymrer os så meget over indvandring for eksempel, der kan man sige, jamen altså, vi er selv indvandrere. De første danskere var indvandrere sydfra. Der var ikke nogen mennesker i Danmark før omkring 15.000 år siden, da vi kom hertil. Vikingerne rejste rundt til Arabien. Der gik arabiske købmænd rundt i Hedeby herhjemme i 800-900-årene. Vi har hele tiden været en del af en udvandrings- og indvandringskultur. Vi har glemt, at vi engang faktisk var en meget, meget international kultur. Og de eneste historiske argumenter, vi får, er, at det var vi ikke. Det siger modstanderne af indvandring hele tiden. At vi har altid bare været en lille bitte stamme. Udgravningen i Seden føres tilbage til 400 år efter Kristi fødsel. Tilbage til jernalderen. Jamen, livet i jernalderen var på nogle måder meget ukompliceret, på andre måder meget kompliceret. Det galt jo først og fremmest om at skaffe sig føden. Og det vil sige, at centrum for jernaldermennesket, det var gården, det var huset, hvor man blev både skabt og hvor man også endte sine dage. Hele sit liv levede man inden for det her cirka 100 kvadratmeter jernalderhus. Men brøndene på bopladsen i Seden tyder altså på, at bønderne her ikke var helt så almindelige. Jamen, vi tænker simpelthen, at det er helt almindelige drikkevandsbrønde, som bopladsens beboere og dyr har skulle skaffe sig deres daglige drikkevand ved. Og det var derfor lidt af en overraskelse, da vi kom ned i, jo længere vi arbejdede os ned i de her huller og fandt ud af, at der var ikke sådan en almindelig brøndkonstruktion med en trækasse eller en flettet kasse af grene dernede i. Det var simpelthen bare et hul i jorden, som nåede tydeligvis ned til grundvandet, og når vi så rodede op i de underste lag, eller gravede op i de underste lag her i bunden af brønden, så kom der de her store bundter af noget fibret materiale frem, som det lignede sådan nogle gamle klude eller noget twist eller et eller andet i den retning, og vi vidste ikke rigtigt, hvad det var i starten, før det så blev sendt til analyser inde på Nationalmuseets naturvidenskabelige undersøgelser. Der sker også en udvikling uden for arkæologien, for eksempel i naturvidenskaberne. Du kan bare tænke på sådan noget som DNA-analyser, hvor man jo altså er i stand til at påvise, om hvilke folk hører til den samme familie, og om de nedstammer fra hinanden, og hvor der jo bliver lavet de mest utrolige undersøgelser.
dag bliver naturvidenskaberne i vid udstrækning brugt til at løse de gåder, arkæologerne ikke selv er i stand til at løse. En klump af det materiale, som blev fundet i brønden, skal nu analyseres af Peter Sten på Nationalmuseet. Jeg tager så en prøve af det, som jeg så vil vaske i sigterne, sådan så jeg får al jorden fra, fordi man kan sige, at jeg skal opkoncentrere det, jeg kan bestemme, og så al jord og andet udkomst skal væk. Jeg vasker så her i 3 sigter. En grov, hvor jeg får alle stænglerne fra, og så 2 fine, hvor jeg får eventuelt frø og lignende, og så selvfølgelig en del sand med. Når jeg så har gjort det, så har jeg jo fået delt det op, så jeg kan først kigge på stænglerne og se, hvad er det for noget. Nede i den næste, der vil der ligge en hel masse ting, så vi kunne fortælle alt muligt om, hvad det er for noget, vi har her. Den eneste grund, der er til at tage et bundt hør og lægge ned i vand, og det er jo det, der er sket. Når det bliver lagt ned i brønden, det gør man, fordi man vil have fibrene ud af det, til at lave tekstiler eller snor, eller hvad man nu skulle bruge det til, sandsynligvis tekstiler. Det man gjorde, var, at man tog planterne efter at høste på marken og lagde dem ned i brønden, ned i vandet. Så begynder det at rådne. Men fibrene er det, der rådner til sidst. Det vil sige, når alle de andre stængeldele er rådne, så er fibrene stadigvæk gode nok. Det vil sige, at det skal ligge der ned i brønden så lang tid, så at man ved, at nu kan vi få det, der ikke er fiber, væk. Så tager man det op og tørrer det, og så gennemgår det en lang proces, hvor man banker det, og man skætter det osv., indtil man faktisk står med rene hørfiber. Det ligner nærmest skal vi sige, lysegråt hår. Og det er så de fiber, man så kunne videreforarbejde til tøj. Det er de lag her. Altså det øverste er det mørke. Det er vandafleje. Ja. Fordi det fylder bunden. Ja, så er det sådan lod eller vandafleje. I siden graver arkæologerne videre. Og de finder en lang række fund, som kan sættes i forbindelse med høren i brøndene. Da vi hørte det her første svar, der var der nogle ting, der begyndte at dæmre lidt for os. Og da vi så efterhånden begyndte at finde mange af de her vævevægte i affaldslaget, jamen så kunne vi begynde at kombinere de her ting. Var det måske noget mere organiseret tekstilproduktion, vi faktisk var på sporet af? Vi har en bebyggelse, som strækker sig over ca. 150 år, og i den periode har man anlagt nok mindst 20 brønde. Og det er et tal, som vi slet ikke kender på nogen andre bopladser i området, eller for den til skyld fra den tid i Danmark som sådan. Og hvis vi nu siger, at der har boet en 30, 40, 50 mennesker i det her jernaldersamfund ude i sæden, så har de altså kunne gå rundt i en 3-4 lag tøj alle sammen, eller noget i den stil med den mængde tekstil, der må være produceret på stedet her. Så det vil sige, at det er noget, der er afsat ud over lige til de lokale bønder. Vi har udvekslet varer med alle vores naboer, selv meget, meget fjerne naboer over kæmpe store afstande. Altså allerede i stenalderen herhjemme, der havde Danmark 2 store ressourcer, som resten af Europa var interesseret i. Det ene, det var flint, som fandtes i nogle miner rundt omkring på Sjælland og i Jylland. Og som jo altså kunne bruges til at lave skærende redskaber, økser, knive, spyd osv. Og det andet var rav, som bliver skyllet ud af Østersøen. Det var vores 2 kæmpe store ressourcer. Det var de altså interesseret i sydpå, selv helt nede i Middelhavsområdet. Så der kan man se, at der dukker de her ting op simpelthen, når man udgraver gamle steder nede i Grækenland. Så ligger der lige pludselig skandinavisk rav der. Omvendt har vi så fået nogle andre ting retur, sådan noget som kobber fra Syd- og Mellem-Europa. Det er der masser af heroppe. Og en anden ting, som skal til for at lave bronze, nemlig tin. Det har vi fået fra England, hvor vi givetvis i bronzealderen har sejlet over til i nogle kæmpe store udhulede træstammer og vendt tilbage med bronze. Hvad de har fået i retur, det ved jeg ikke. Måske nogle blonde skandinaviske kvinder. Den store tekstilproduktion skal vise sig at have haft afgørende betydning for sidenbopladsens fremtid. Og der var et bestemt formål med at lave så meget tøj. Nye fund på bopladsen er med til at afsløre, hvilket. Ornamentik. Og det skal vaskes for, man kan se det rigtigt. Det er sådan riller. Det her det er en af de ravperler, vi har fundet nede i bopladsens affaldslag. Og det er sådan en typisk skiveformet ravperle fra jernalderen. Og den er jo lavet af et af vores gode lokale
råmaterialer, som man kan finde ved mange danske kyster, i hvert fald i et vist omfang, og kan være lavet sådan set af rav, der er fundet ude ved den inderste del af Odense Fjord af den lokale ravsmed eller en af de lokale fingerfærdige i landsbyen, og foræret til en af områdets kvinder. Og sammen med dem har vi fundet en del glasperler. Og glasperlerne er i hvert fald en af de ting, vi med sikkerhed ved ikke er lavet lokalt, for man kunne simpelthen ikke fremstille glasperler heroppe i Danmark på det her tidspunkt. Beboerne på bopladsen har heller ikke været i nærheden af at kunne fremstille dette drikkeglas. Men det kunne romerne. Altså, vi skal jo forestille os 100.000vis, hvis ikke flere romerske soldater stå ved den romerske rigsgrænse blot få 100 km syd herfor. Og alene det at holde de her folk i live og holde dem varme på kroppen har jo været en usandsynlig stor opgave for det romerske imperium. Og de har ikke selv inden for Romerrigets grænser, og slet ikke i oplandet til Romerrigets grænse, formået at skabe den produktion. Så det har man altså blandt andet også måtte hente uden for Romerriget. Man skal ikke forestille sig sådan, at enhver bonde fra siden og omegnen har været i direkte kontakt med Romerriget. Så de handelsvarer, de romerske handelsvarer, vi har heroppe, skal man ikke opfatte som sådan et udtryk for en direkte mand-til-mand-handel. De er altså gået fra overhoved til overhoved, og fra overhoved til hans undersåt, og fra undersåt til hans undersåt igen. Tøjet blev altså sandsynligvis afsat til den romerske hær. Og denne handel og kontakten ud til verden fik sammen med tekstilproduktion stor betydning for bopladsens udformning og hvordan bønderne levede. Og det har også noget at gøre med, at det vand, man har brugt til de der hørrødningsbrønde, det er simpelthen været så giftigt, at der kan man slet ikke bruge til at drikke, og det har lugtet forfærdeligt, ligesom sådan en rådden blomstervand. Så man har også lige sørget for ikke at bruge lige ved siden af det altså. Hen over sommeren forsøger arkæologerne at få overblik over præcis, hvordan bopladsen har set ud. De finder ud af, at den er inddelt i forskellige områder. Det gør man ved at opdele hele pladsen i firkanter, og så tage nogle prøver fra jorden. Jeg er ved at tage sådan en fosfatprøve af jorden. Det sker simpelthen ved, at man graver herned i undergrunden. Og så tager man sådan en lille jordprøve her, som man kan bruge til at måle fosfatindholdet i jorden med. Og hvad kan man bruge det til? Fosfaten den kommer, når sådan organisk materiale bliver omdannet. Og ved at måle på, hvor højt fosfatindhold har været, der kan man se, at der har været nogle særlige aktiviteter her. Det kommer for eksempel, hvis der har været noget blod her, eller urin og ekskrementer og sådan noget for dyrene. Så kan man måle det, så kan du så se, har der været en eller anden særlig aktivitet her. Har der boet nogle dyr her, for eksempel, hvis de er gået på marken og sådan noget. De forskellige jordprøver bliver sendt ind til en konservator på museet. Han laver de endelige analyser af jorden. Jeg starter med at dryppe noget opløsningsmiddel, kan man sige, på jordprøverne, som opløser fosfaten. Hvis man putter ascorbinsyre eller benzidin på den, så vil det danne et blåt farvestof. Man vurderer fra 1 til 5, hvor meget blå farve er der trukket ud af de der jordprøver der. Og lige præcis de her resultater, de er sådan meget gennemsnitlige, kan man sige. Der er ikke, nu er der også kun en lille del af de der mange prøver, som vi har, som vi kigger på. Så der kan være meget større forskelle senere hen. Men lige her ligger de nok omkring 2-3 i vurdering. Analysen viser, at bopladsen i siden er inddelt i et område, hvor man primært har dyrket tekstilproduktion, og så et område, som er brugt som boplads. Inspirationen til en inddeling kom ikke blot fra stanken fra produktionen af tekstilerne, men også fra handelspartnerne i Rom, som i mange år havde haft bystruktur. Nu har vi haft arkæologi i Danmark i 200 år, og det er gået strygende. Vi har haft fremragende forskning, og vi har et meget stort, fint renommé udenlandsk, og vi lever højt på stadigvæk. Men det går altså den gale vej. Almindeligt moderne landbrug forårsager, uden at ville noget som helst ondt,
Det går bare sådan, og det går der nedad, det er et par centimeter om året, og så kan man så selv regne ud, hvornår man er nået til bunden simpelthen. For der er jo grænser for, hvor langt oldtidens mennesker orkede at grave sig ned for at lave huse og brønde og hvad de nu ellers lavede. Det der med Kilroy was here, eller man vil gerne, når man er på besøg i Nepal, eller på Kilimanjaro, eller har gået Inka-stien i Peru, eller sådan et eller andet, så lige bevise, at her har man rent faktisk været. Det har turisterne altså også gjort i oldtiden. Altså for eksempel de vikinger, der tog ned til Istanbul, Konstantinopel, som det hed dengang, og som stod og hørte en gudstjeneste i den der kæmpemæssige katedral, Hagia Sophia, som var den største bygningsværk på kloden dengang, i en by, der var den største by i verden på det tidspunkt for godt 1000 år siden. De stod altså og kedede sig til synligheden under den der gudstjeneste. De var givetvis hedninger. Og så stod de i stedet og ridsede deres navne ind i væggen. Så der kan man altså læse, at der var Halfdan og nogle forskellige andre af hans venner der for over 1000 år siden. Den foreløbige sidste brik i puslespillet omkring sidenbopladsen er ved at blive lagt. Det har vist sig, at den ikke blot var en lille boplads, som hidtil antaget. Den har en slags kvarterinddeling, altså et område, hvor der kun laves håndværk som tøj, og så selve bopladsen. Og nu har arkæologerne fundet endnu flere huse i området. Men vi kan simpelthen se det på dateringen af husene og deres placering i forhold til hinanden. Og så kan vi se, at det her dateringsmæssigt hører sammen med det, vi har længere over bagved, som er den her værkstedsplads. Så der har været et stort sammenhængende fællesskab, eller sådan bystruktur, kan man godt kalde det. Altså, det her det har formentlig været nogle ærepladser, som har produceret råvarer til, altså fødevarer til den plads, vi har derovre, som sådan en værkstedsplads med tekstilproduktion. Der har de ikke selv haft dyr og landbrug, så der har de skulle få nogle fødemidler udefra. Så vi har afgrænset pladsen mod vest, og så kan vi se, så strækker den sig den vej over mod øst. Der er så gravet af museet længere den vej mod nord, der har vi gravet lidt. Desværre er det ikke blevet så velundersøgt, for det har vi simpelthen ikke haft muligheder for. Så vi kan sådan sige, at det er i hvert fald afgrænset herover mod vest, og så må vi så finde afgrænsning mod øst senere, når der skal blandt andet bygges noget ringveje, som vi så håber, vi kan finde afgrænsning derimod. Men det er et kæmpestort kompleks, kan vi se allerede nu, med den måde, vi har undersøgt området her. Hvad der startede med fund af nogle brønde, har nu bragt arkæologerne på sporet af noget, der minder om de første spæde tegn på en ny by. Og netop fremstillingen af tekstiler har haft stor betydning for, at denne boplads og dens indbyggere skulle udvikle sig i den retning. Noget kunne tyde på, at siden bopladsens skæbne på baggrund af tekstilproduktionen blev besejlet. Den her specialisering af bopladserne er egentlig, hvad man kan kalde et meget, meget tidligt forstadie til byerne, som jo først opstår i vikingetiden, altså en 600-700 år senere. Men vi ser en slags forstadie til det her, og lurer mig, om det ikke i virkeligheden er en form for import. Det her det er et udtryk for, det er simpelthen en afsmitning, der kommer fra romerne, som jo har haft bysamfund i århundreder på det her tidspunkt. Vi kunne godt have lidt på fornemmelsen, at det vi har ude i Seden og Åsum, som altså er sådan to forstadier, om man så må sige, som forsvinder omkring 500. Der forsvinder de simpelthen. Vi kan se, at bopladserne holder op på samme tid. De bliver nedlagt, og der er ingenting, der tyder på, at de bliver brændt af eller bare forsvinder ud i det blå. Jamen, måske er de i virkeligheden blevet lagt sammen til en endnu større og endnu mere specialiseret boplads, som har ligget i området et eller andet sted. Vi ved ikke endnu, hvor den præcis ligger, men det er meget nærliggende at forestille sig, at de faktisk bliver slået sammen. Og da vi næste gang støder på en specialiseret bebyggelse i området, der hedder den Odinsvig, og det er i 988. Ja, jeg er ikke meget for at sige det, men det der mellemstadie, som vi leder efter, det kan faktisk godt være det allerældste Odense. Så Seden og Åsum-bopladserne her med de specialiserede erhverv og med kontakten til romerne, og for den sags skyld også til Sydøsteuropa, der i 4. og 5. århundrede efter Kristi fødsel, det kan være en slags optrin til fortrinen til det, der bliver det allertidligste Odense en gang i 900-tallet. Det, som jeg ville så inderligt gerne have, det var jo, at man kunne foretage en
bedre præventiv indsats, sådan så at man for eksempel, når der skulle laves naturparker, lad os bare tage det som eksempel, at man så sagde, jamen det er jo ikke bare naturen, det drejer sig om, men det er også fortidens spor i det landskab, der nu omgiver os, som vi skal kigge på og se, hvor meget skal der bevares, hvor meget kan vi smide væk, om jeg så må sige. For vi bliver nødt til at sortere, vi kan ikke bevare det hele, det ved vi alle sammen godt, men noget af det skal vi pinedød sørge for, at vi har bevaret.